Så det er altså sådan et sted i Danmark, hvor man altså, at nogen har nogle rigtig store følelser forbundet med. Det er lige nøjagtigt. Vil han op og ligge her på? Dejligt, kan det. Vi strækker os lidt. Så vi har bånden frem. Så vil vi være klar til at synge heroppe. I dag markerer vi så 150 året for Jeppe Aakjærs fødsel, og vi kan alle med sikkerhed fastslå, at han har været med til gennem sit engagement, uanset om det har været i skrift eller tale, at ændre på livsindholdet, der på daværende tidspunkt kaldte på forbedrede forhold for mange.